Det her er mit første møde med den helt nye Opel Astra. Det er 12. generation af Opel Astra. Det er 86 år siden af den første Opel Kadett, som jo altså var forgængeren til Opel Astra, men ellers sådan i princippet samme bilstørrelse, at den så dagens lys for første gang. Det er altså en lang historie, som Opel har skrevet bag sig, inden den her bil den kom på markedet. Det her det er en Opel Astra, også med moderne teknologi. Til næste år der kommer den i en elektrisk udgave, men denne her den er halvelektrisk. Den er nemlig det, man kalder en plug-in hybrid, og det vil sige, at den har et batteri på 12,4 kWh, tror jeg det er, og så har den en kombineret benzin- og elmotor på i alt 180 hestekræfter. Den deler platform med Peugeot 308. Den er jo en del af Stellantis-gruppen. Det er ikke særlig mærkeligt, at man gør det. Og der er altså også visse ting, der går igen sådan rent teknisk, når man kigger på forskellige funktionsting i bilen. Men designet, det gør altså den her bil til noget helt, helt særligt. En ting er det udvendige design, hvor man altså har noget reminiscens fra tidligere tider, men altså i den grad strammet op og tilpasset moderne oplevelse af, hvad æstetik det er, når vi taler biler, men altså også herinde i interiøret, hvor vi har det her store brede panel osv. Alt nemt at gå til, og med trykknapper, plus selvfølgelig en masse betjeningsmuligheder her. Men der er en anden punkt, hvorpå sådan en bil her, den i den grad adskiller sig fra de øvrige biler i Stellantis. Det er køreegenskaberne. Fordi selvom den i princippet har den samme tekniske platform, så har man altså defineret den anderledes i en Opel. En Opel, den er autobahn-proofed, og vi skal ikke ud og køre på en autobahn lige nu i hvert fald, det må blive en anden gang. Men vi skal ud og opleve den på en snoet, lidt ujævn dansk provinsvej, for ligesom at se, jamen hvis den er god til at køre med 225 km i timen på toppen, som den her rent faktisk kan, jamen hvordan er den så på sådan en vej? Plus en ting til, det er, den vejer et nabolaget 270 kilo mere. Det er i hvert fald forskellen på en Peugeot 308 med og uden hybridteknologi. Det er givetvis det samme med denne her. Jeg har ikke det nøjagtige tal, men et faktum er det i hvert fald, at den er tungere end den samme bil, som har en almindelig forbrændingsmotor. Og så spørgsmålet, hvordan påvirker det køreegenskaberne? Jeg har fundet et stykke vej. Jeg tror, det kan ligesom illustrere det for os. Så lad os sætte i gang. Vi har en en 8-trins automatgearkasse. Og så kan vi jo altså komme fra 0 til 100 km i timen på, jeg tror, det er under 8 sekunder. Men det interessante for mig, det er, når man nu ændrer affjedringen, så den er meget anderledes end det, man oplever i en Peugeot 308, eller for den sags skyld i en Citroën. Hvordan fungerer det så? Hvordan fungerer det med den her vægt? Og jeg kan kun sige fremragende. Den er mere bestemt. Den er mere germansk. Bilen er altså også både bygget og defineret i Rüsselsheim, så den har altså de ægte Opel-gener. Og hvis ikke man lige præcis vidste, at Stellantis var indover, hvis ikke det var fordi, man kunne genkende nogle elementer, som man også finder i de øvrige Stellantis-biler, så ville man altså ikke spekulere på, at denne her den delte teknik med en Peugeot eller en Citroën. Fordi den har fået lov til at være helt sin egen. Dengang, hvor man lagde de der bilkoncerner sammen, der var jeg lidt spændt på, hvordan det ville komme til at gå netop med Opel, fordi Opel havde jo altså sin egen karakter, og Opel har været meget populær, ikke mindst hos danske bilkøbere, er det fortsat, og hvordan ville de håndtere den? Vil det gå ud over Opelen, hvis man skal sige det på den måde? Vil den blive til en anden bil? Ja, den er blevet til en anden bil, for den er nyere. Men den der Opel-fornemmelse, køreegenskaberne, måden hvorpå den ligger på vejen, den nyder altså godt af det fællesskab i Stellantis, blandt andet også fordi man der jo altså disponerer over teknologi, som man formentlig her måske nok var kommet til hos Opel, men formentlig ikke havde haft råd til at udvikle. Den der mervægt, den ytrer sig ude på motorvejen på en sådan måde, at den faktisk ligger meget stabilt. Og det er så ikke, i sig selv ikke særlig mærkeligt, fordi en tung bil, den ligger stabilt på en motorvej, den er god til at køre lige ud. Men igennem kurverne skal den jo altså også være sjov. Og det er det, man har opnået med den her bil, selvom det er en plug-in hybrid. Nu har jeg ikke haft lejlighed til at køre den med en almindelig konventionel motor, men jeg har jo altså muligheden for nu at opleve, hvordan affjedringen er. Og så er der jo altså også lidt sving undervejs. Ikke helt så mange sving på den her vejstrækning, som jeg egentlig havde sat næsen op efter. Men må ikke, ifølge navigationen, kommer der et eller andet lige om lidt, som måske lige giver os en fornemmelse af, hvordan ligger den på vejen. Den krænger ikke særlig meget. Karosseriet er også blevet 14% mere vridningsstabilt i forhold til det, man havde hos forgængeren, den hidtidige generation af Opel Astra. Og det er altså absolut en fordel, når det drejer sig om præcis styring. Plus, at aerodynamikken er meget god. Det er altså en flad bil, det er ikke nogen SUV, og der er altså stadigvæk aerodynamisk set meget store fordele forbundet med at køre en bil som denne her.
Så tror jeg, vi skal til højre her. Det gør vi i hvert fald. Om ikke andet, så får I lige en idé om accelerationen en gang til. Alene det at lave sådan en uvending, som den jeg lige foretog mig, og gøre det med stor præcision, det betyder meget for mig, og det betyder også meget for mig, at bilen ikke forsøger på at vride mig et andet sted hen, end der, hvor jeg rent faktisk er, når det drejer sig om at køre lidt frisk igennem en kurve. En tung bil har jo altså det problem, at den typisk gerne vil overtage styringen. Den vil gerne presse bilen lige ud, i stedet for at dreje, når nu man drejer på rettet. Men det sker altså ikke i denne her. Så der er man kommet forbavsende godt i mål.